Vi begynder at få fornemmelsen af Kina. Det er stik det modsatte af Danmark i alle sammenhænge. Det er koldere indenfor end det udenfor. Der er langt ned. Der er langt ned. Det er der ikke så meget i Danmark. Ja. Og sengene, de er bare helt fantastiske. De er bare virkelig gode madrasser, altså. Så fik vi et nyt værelse. Og som I kan se, så er det nogenlunde bedre. Vi snakker Ordentlig madrasse. hotel. Ja, det er faktisk okay. Breakfast included. Det skulle lækkert nok. Og gode madrasser den her gang. Stikker jeg ned. Nu skal vi ned og prøve at skræmme sig med at komme ned i byen. Og prøve at være Shanghai og det hele. Ej, jeg er rimelig voldsom jetlag. Er det ikke med dig? Ej, jeg vil godt lige ud, mens jeg stadig er frisk. Du må bare kaste lidt tidligere i aften. Ja. Så stop til ordentligt. Jeg sidder og se fjernsyn. Meget godt fjernsyn. Så det er super.